det er vores egen hal. Det vil sige, at vi kan gå op når som helst. Når der ikke er team, så har eleverne den til rådighed. De kan bare gå op og være op, finde ketchup frem, eller finde måtter frem og lave ruller. Eller de kan gå op og spille fodbold om aftenen. Hvis der er noget, man altid har lyst til, kan man få lov til at lære det her. Så kan man også spise slik med god samvittighed, jo.